Goddag og velkommen til et oplæg her for mandagens energier. Vi skal se, hvad mandagen har at byde på energimæssigt og tarotmæssigt og følelsesmæssigt og symbolmæssigt. Kort sagt, hvad bringer mandagen mon? Jeg tror, vi skal have et af de her flotte kort, og vi skal have det sidste. Og vi starter med, lad os lige se det her retvendt. Det kom jo på hovedet. Det glemmer vi ikke. Jamen altså, der har vi jo simpelthen intet mindre end en mønternes... er det en mønternes page eller en mønternes konge? Jeg tror, det er en page. Nej, det er sørme en konge. Det er en meget ung konge, der sidder der med sin kæmpe store mønt på sin trone, sin sjovt formede trone her af marmor eller et eller andet. Så det vil sige, at mønternes konge her på mandagen repræsenterer altså en energi af ligesom rolig virketrang, kunne man kalde det, og evnen til at navigere sine finanser, navigere arbejde, navigere alt det, som handler om mønterne, altså al den værdi, der er ude i verden, og som faktisk allerede er der. Som vi kan se her på den her unge konge, så sidder han her sådan ret chill og kigger ud på os, ligesom sine undersåtter, kigger ud over sit kongerige, og han ved, at han har arvet her fra sin far og farfar og oldefar og tipoldefar og alle dem, der kommer før ham, har han arvet en eller anden grundlæggende værdi, som altid vil være med ham og ude i verden. Så det er en rigtig dejlig, endda sådan lidt sprudlende, mangefarvet energi her. Der er også noget roligt over den. Det er som om de her ben er ikke sådan nogle store, stærke crossfit-ben ligesom. Det er noget med at måske forholde sig en lille smule afventende, eller måske afventende er ikke det rigtige ord, men i hvert fald sådan... at se tingene spire og gro ligesom på denne mand, der er mere end ligesom at bokse det hele på plads. Nu er der jo også mange, der har fri, og der kan det pege mere, ligesom mønterne kan pege på hjemmets værdi, og hjemmet som den ligesom jord, vi kommer af, hvis man kan sige det sådan, og de ligesom rødder, vi springer ud af. Så der er en dejlig invitation til at tage sin smarte pinsehat på, og måske farve håret lidt orange, og nyde dagen simpelthen. Ja, lad os se, hvad vi ellers har. Kort. Den her gang skal vi have et fra midten af bunken. Jeg lukker øjnene her. Det kan I ikke se, men det lover jeg ikke. Og så har vi endnu et, hvad hedder de der kort med billeder på. Altså endnu et i rækken af konger og dronninger og et billedkort. Altså, jeg tror, man kalder det et almindeligt kortspil. Og der har vi altså, er det ikke ypperste præstinden? Det tror jeg, det er. Her hedder hun blandt andet La Papesse, altså pavinden og The High Priestess, ja, La Papessa. Det er nogle flotte, nogle flotte ord. Undskyld, jeg har lige fået en tusse i halsen. Hun repræsenterer den her bløde, milde, ligesom tålmodighed, som ser tiden an, og som ligesom sidder der med livets bog i hånden, eller eventuelt regnskabsbogen i hånden, ligesom planlægningskalenderen i hånden, sin store nye iPhone, ligesom, eller hvad det er, hun har fået fingrene i. Og så kigger hun ligesom kongen ud over kongeriget, eller ud over verden, måske nærmere verden her med ypperste præstinden, og så ser hun ligesom... hun ser nærmest lidt stenet ud. Hun så, ja, det går sikkert dejligt, tænker hun, eller jeg må hellere lige holde øje. Måske holder hun i virkeligheden lidt øje med det hele. Så der er et vågent øje i energien her på mandagen. Der er en mulighed for at have blik for detaljerne, og der er en mulighed for ikke at mosle frem, men mere sådan lige på det rigtige tidspunkt løfte sin stav og slå i gulvet eller et eller andet. Der er også det her kors, der peger på åbningen til ligesom de mere spirituelle lag af mandagen, den her gyldne, meget smukke, ligesom lysende energi, som vi har i baggrunden af ypperste præstinden.
Så der er også noget her med, hvis man har lyst til sådan noget som meditation, eller bare finde et fredfyldt øjeblik, så er det ligesom om, at chakraerne kan åbne sig videre op, ligesom videre ud i, hvad kan man sige, de her mere spirituelle, engleagtige energier. Vi kan se, hvordan hendes hat ved første øjekast bare har en, ligesom, eller to, men når man vender det, så kan man pludselig se hele kransekagen her, der forbinder til de mere gyldne energier i de højere sfærer. Samtidig er hun solidt plantet på jorden. Hun sidder her i sin brune kjole og gør ikke det store af sig. Altså den her brune kjole kunne sådan set godt trænge til at blive piftet lidt op, hvis du spørger mig. Men det kan være, at der er den her energi ligesom af ung royal, ligesom virketrang og økonomisk tryghed, som ligesom kan kaste nogle farver over mandagen. Og jeg er lige ved at sige, simpelthen bruge nogle penge på nogle rare ting, ligesom hvis man har et par gamle sokker, så køb et par nye. Hvis man skal bestille takeaway, så kan man måske bestille en dyre i stedet for hotdoggen, eller ja, hvad man nu har lyst til. Det passer faktisk også ret godt til den her sten, den her okkerfarvede, er jeg så dårlig til de der stennavne, men den har i hvert fald en energi af ligesom forbindelse til kroppen, forbindelse til fysikaliteten, og forbindelsen til den der lune, sådan varme solar plexus energi. Så vores jeg, tror jeg faktisk, kan have det ret godt og tilfreds her på mandagen. Det er i hvert fald, hvad vi ser sådan, på overfladen, og også ned i overfladen og op i de højere chakraer. Og så kan vi prøve at kigge nærmere på, hvad der ligesom gemmer sig nede i dybet, i den mørke kælder af mandagen. Der kan jo både være uhyggelige ting og skønne surprises. Lad os se. Ush. Ja, der har vi lidt mere drama, men det ville også være kedeligt med en pinsedag helt uden drama. La Justitia, Justice, retfærdigheden, den kvindelige, feminine aspekt af retfærdigheden, der sidder her på sin trone, og på en eller anden måde har fået nok, sådan ser jeg det, af verdens løgn og bedrag. Hun tænker, ej, det kan, nu banner jeg kraftedme ikke være rigtigt. Altså, hvorfor skal det være så kaotisk? Hvorfor skal det være så rodet? Hvorfor skal man sidde i kø i 45 minutter, ligesom når man ringer til skat? Så der er de her langsomme, dejlige, bløde energier, og så kan der altså også være elementer ligesom af en dybere energi, der ligesom har den der rastløshed, specielt i forhold til verden og til den retfærdighed, vi møder ude i verden. Nu kommer den jo på hovedet, så det er faktisk mere den uretfærdighed, vi møder ude i verden, eller måske ikke engang sådan juridisk uretfærdighed, men bare ligesom, hvorfor er nogle ting derude simpelthen skruet så åndssvagt sammen, ligesom. Jeg tror, der kan være noget frustration og nogle ligesom sådan, ligesom at have fået nok af alt det der diller og daller og rod, og det kan også godt være relationsmæssigt, ligesom, hvorfor kan folk ikke tage sig sammen og snakke ordentligt, og sådan, alle de der stemmer inde i hovedet, som ligger i vores ubevidste, og som bliver fodret ligesom af følelser, som er på vej op i lyset. Til gengæld har hun den her hest over sig, og den synes jeg er skøn. Den kommer her på hovedet, og vi havde jo faktisk et hestetema for et oplæg her, var det i går eller forgårs, hvor det rent faktisk viste sig, at der var en, der havde været ude og ride på heste, sendte hun et meget, meget flot billede i kommentarerne. Så vi kører altså stadig her i hesteenergierne, og de hænger sammen med de her grønne hjerteenergier mandag, så det kan godt være, at der er det her grå, ligesom, ej for helvede, altså følelse, men samtidig er det altså, hvad kan man sige, kapslet ind af det her grønne hjerteenergier, så det er sådan et aspekt, der måske er lidt afspaltet fra ellers en dejlig, rolig og fredelig og vegetativ og nærende dag, ligesom, så kan der være øjeblikke, hvor det her grå, ligesom, det ligner nærmest en edderkoppespind, kommer op og vækker irritation og tanker og restløshed. Og der er på en eller anden måde energien ligesom ikke at gå for meget med de her aspekter, der kommer op. Nogle gange, når man ser noget, der ikke virker ude i verden, eller ser en uretfærdighed, så skal det bare have hugget hovedet af, om man så må sige, og man skal have sat tingene på plads. Men her er det mere ligesom at lade hesten blive hjemme i stallen, og bare sammen med hende konstatere ligesom, gud, ja, så kommer onkel Knud for sent igen, eller hvad der sker, ligesom.
det er livets balance, ligesom. Der er alt det vidunderlige, lyse og gode, og så er der alle de der ting, hvor man tænker sådan, ej, det kunne jeg egentlig godt lige undvære. Og det vil der altså også være her i små dryp, små bobler, ligesom sådan små, kender I ikke de der sumpe, ligesom. Mandagen er en stor, lækker, mangefarvet, spændende, ligesom, god, sød sump, og så nogle gange, så bobler der lige sådan lidt proteinenergi op fra dybet. Det er en vogn, vi ligesom ikke engang behøves rigtig at ride med. Vi kan bare konstatere, okay, jamen altså vi har jo vores gode, klare, blå himmel et eller andet sted i. Og selvom verden ikke altid fremstår sådan super fed og retfærdig, så er der også andre energier, der er andre aspekter, som er harmoniske, og som på en eller anden måde rummer ligesom. Uretfærdigheden kan kun opstå, eller hvad kan man sige, drillerierne, dekedarerne kan kun opstå, fordi der er den her baggrund af en dybere klarhed og følelse af retfærdighed faktisk. Så det er ligesom helt i baggrunden af mandagen. Det peger sikkert også ind i det englekort, som jeg vil trække her lige om lidt. Men mandagen er jo også den her, er det en helligdag eller pinse eller hvad det er? Der er i hvert fald sådan den her følelse lidt af sådan, wow, det er sådan en stor og åben dag. Vi har 3 billedkort her, der peger på store kræfter, men sådan nogle store bløde, ligesom arketypiske kræfter, som ligesom er i spil på mandagen. Ja, lad os se, hvad englekortene har at sige. Og jeg tror, vi skal have de her roser med den blå himmel, den blå baggrund, det blå dyb, apropos. Det er ligesom om, at neden, at der er irritationer under dagen, måske potentiale for sådan hissighed og sådan ting, der knuder garnnøgler, der filtrer sig sammen. Men bagved det er ligesom det blå lys, ligesom visdommen, erkendelsen og glæden. Og det afspejler sig også ligesom i de her dybere energier, som rosen englene repræsenterer. You are already doing it. Det er jo et dejligt budskab. Du gør det allerede, du er i gang. Der er, hvad kan man sige, der er præmier og priser bare for at være med i det her game. Der er ikke nogen egentlig sejr, man skal finde. Vi er allerede i gang, vi er her, vi lever, og det er simpelthen det, der er den. Stop overthinking, keep facing your true north. Så når ligesom ventekøen til tandlægen ligesom siger nummer 33, så kan det være faktisk en idé at sige, okay, men nu er jeg ypperste præst inden her, og jeg sidder her i min store harmoniske robe, og så lader jeg det bare folde sig ud, som det skal. Vi lever i et lille glimt her på jorden, og det er ligesom en, hvad kan man sige, det er en slags mulighed for at synke ned i det her dyb indeni, ned i det her meget smukke ligesom dyb, der er forbundet op til vores krop, op til vores rodchakra, og så faktisk også helt ned i de her mørke blå vande. Og her er der noget ukendt, og det er spændende. Jeg ved ikke, om vi kan få adgang til det mandagen energimæssigt, men i hvert fald kan vi jo se ligesom første lille fli af mysteriet, som vores liv baserer sig på. Ligesom. Der er en stilhed ligesom i luften, som gør, at jeg tror, at man kan ane ligesom sådan, wow, hvor stort det egentlig det hele er, selv når der er problemer og udfordringer og irritationsmomenter. Eller måske endda sorg, ligesom hendes blå robe kan pege på, at det også er en dag, hvor ligesom noget sorg kan komme igennem vores kroppe og vores system, eller ude i den ydre verden hos folk, vi holder af. Så er der også den her blå dybe grotte her. Der er noget i mandagens energier, der er ligesom blå og dybe og mystiske under neden. Og man kan vælge bare at gå ud og kaste sig ud i dagen, ud i lyset, og så kan man også sige, ej, ved du hvad, jeg tror faktisk lige, jeg holder mig her i min dybe blå grotte, og så kan man gå ned og se, om man kan fange nogle spændende fisk her i vandet, symbolsk set. Eller måske er der nogen, der skal ud og fiske. Hvis der er det, så må I meget gerne skrive det i kommentarerne, eller spise fisk. Et eller andet med fisk. Fisk er jo en Kristusenergi, når jeg nu skal forblive her i associationsrækken fra den anden side, og handler om det her
dybere mysterium, den her dybere kærlighed, den her det her store hjerte, som vi alle sammen er en del af. Så nogle dejlige rosenenergier her fra englene, og noget kølig, ligesom blå erkendelse, som taler godt ind i de her lidt større, sådan lidt, jeg vil ikke sige skæbneagtige energier, men det er sådan dybe, levende, store, nærende energier, som vi har mulighed for at kaste os ud i her på mandagen. Så med disse ord og uretfærdighed eller retfærdighed på hovedet her, så vil jeg ønske jer en rigtig dejlig mandag, og så kan det jo være, at vi ses tirsdag. Det håber jeg. Hej hej!